Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite Duo. Først med Billy, langt siden jeg har set hende. Og så med Nufi. Og vi spiller egentlig bare hyggespiller lidt. Jeg prøvede lidt at gå efter at nakke folk ved at shockwave op. Og så har pundet dem ud over. Men det lykkedes ikke særlig meget, fordi at folk godt er klar over, at eller shockwaves, så man skal bygge et tag. Så hvis jeg har nogen, der hører det, at man kaster shockwaves, så bliver der bygget et tag. Så jeg, ja. Og altså, så bare generelt, jeg ved sgu ikke, hvad jeg synes om det her. Der er så mange shockwaves. Alle har shockwaves, og alle fights, der er lige shockwave væk. Og så man shockwave også selv væk, fordi man er low, og man kan. Og man drukner simpelthen bare i de, altså fordi de er over det hele. Og det var sjovt nok lige i starten. Det er stadig ikke værre end Illuen, men det der så er med det her, som jeg lige har fundet ud af, det er, at det fortsætter simpelthen til den 3. juni, så det er 2 uger med shockwaves. Det kunne godt have været fisk i stedet for, synes jeg. Det havde været lidt mere mig. Så ja. Shockwaves over det hele, og de, ja. Jeg synes bare, det er godt, de kunne tilføje en streak eller et eller andet, så man kan se, at folk i shockwaver, mens det sådan ikke bare forsvinder, og ja. Jeg skal ikke sidde og brokke mig så meget, fordi det gik da fint til sidst, selvom det var lidt skuffet dag. Inden vi går i gang, så skal jeg også huske at sige selvfølgelig, at jeg har giveaway i gang, hvis I er klar over det, på 3 gange Harley Quinn Rebirth Skins. Og det eneste, man skal, det er, at man skal ind på min Instagram, der er et link ned i beskrivelsen. Så er der et post, hvor I skal like, I skal skrive en kommentar, og så skal I følge mig på Instagram. Det er ikke YouTube. Men derfor må I selvfølgelig godt like videoen alligevel, og skrive en tød kommentar, jeg læser dem. Det er ikke altid, at jeg svarer på dem, fordi det er ikke tydeligt svar på dem alle sammen, men jeg ser dem. Så ja, jeg bliver glad, når I skriver noget sødt. Det er rart. Men ja, lad os bare komme i gang. Oh, what a guy. I'm the name, Hey, nok en med fall. Oh, nice. Ham den stikker sgu da bare af. Ja, han er en god. Men jeg ved ikke, hvor... Jeg tror, jeg er chok. Jeg ved ikke, om maiden... Altså, ham den røde, han ligger lige hernede. Åh, oh, okay. Et eller andet sted. Jeg så ham dø på trappen, i hvert fald. Sådan på nye ting. Jamen, der er forgivet sådan her. Jeg er chok ved ham. Jeg så går op, og så harpunet jeg ham. Jeg ved ikke, hvor fanden han ligger inde nu. Nej, men han døde i hvert fald, så jeg tror ikke, han er skrækker. Fuck alle de chok, vi bare hele tiden. Han dør, så får du lemt ham det. Wow. Yep. Var der ham, der skulle på mig? jeg har nakket 2 med en harpun nu. Okay, det var da mit kill, det der, men okay. Jamen, det er fint. Nej. Ej, jeg kunne gøre det ikke. Jeg har ikke flere. Der er der lige nogen slukket træ her. Der er en. Nå, så er han. Hvad fanden var han den anden sag? Ingen i. Hvad? Hvorn på? Ovenover, tror jeg. Den er ovenover. Gik mig lige. Tak. Boy. Jeg synes kun lige, der var... Det er en der mere end 1 hold nu, jeg har. Ja, ja. Jeg overvejede meget bare lige stoppe Rebo for at snipe ham der, men ved du hvad? Hvad laver han? Han er ved at droppe ting. Nå, han står og laver inventory. Fuck. Oh. Han er cracked. Nej, så bliver han nok en bu. Nej! Nej! Åh. Oh, upgrade. Oh. Kan man ikke komme længere ind end... Nå. Jeg plejer, om det godt kunne komme længere. Den har de åbenbart fikset. What? Oh! Men så alligevel... Han tjekker... han er fisk. Han har masser af det. Oh! Dammit! Ja. Men nu skal jeg bare skrive på hovedet på ham, inden han... Jamen, ja, han laver light af. Han stikker af. Du skaller ham en del. Ja, men han bliver... Jeg skal ikke blive rammet på den her! Han er meget gerne booter. Ja... Åh! Nej! Hvor var det ude af den? 33, jeg skulle ramme dem én gang! Fuck! Ej, hvis du havde fået den der boom med frem den anden... Ja, jeg havde fået flere masseløn nogle skud ja. Også, og så... Ja. Ej, kom igen. Ej, man er fucking smæk til at lave en boom. Ja, det er man. Jeg synes, det var et valid attempt, det synes jeg. Ja, det kan godt være, at spawn rate er sat op på de her mechanical parts, men... Nå, okay, jeg skal bare brokke mig. Nå, okay. Og fuck dig! God film. Jeg har 2 shockwaves, det går ikke galt. Det kommer jeg lige nødt til lige shockwave. Jeg er 1 HP. Jeg skal lige lidt ud. Jeg kommer tilbage om lidt. Nå, okay. Hvis du kan, så kommer ned, for jeg tror, de andre kommer op. Det gør det også, Nina. Og jeg har lidt liv. Ja.
eller lige gameplay lidt, tænker jeg. Prøv på det. Er du nede eller hvad? Jeg er død. Hvorfor helvede? Okay. Ah, det var måske lidt optimistisk. Ja. På mechanical parts også. Har du match? Ja. Yeah. Wait, det er ikke dig for fanden da. Ja, okay. Han har ramt det ved jeg ikke. Ja, jeg smed 400 wood der. Jeg tænkte det var dig. Det var holy shit. Nej, det skulle også lidt mærkeligt sådan. Han nok ham her. Ja, jeg er 49 hernede. Der er smule, jeg tager på først. Ikke når han går sådan der. Smæk. Det er ikke så fedt. Nej. Please. Puha. Frem og tilbage, mand. Ja, yep, det er meget bedre. En gang til. Jeg synes, jeg ramte det der. Jeg ramte ikke. Det gjorde du da. Okay, jeg bare skulle væk. Jeg ramte ham ikke. Men der lige næste stod det tal. Det er sådan 49 skjold eller et eller andet. Hørte det? Okay, så jeg det bare ikke. Der skal være. Ja. Nope. Hvad er det her? Jamen sådan er alle mange spillere sådan. Det er lidt særende. Specielt når de er to, og de kan skifte hele. Det er ikke så fedt. Nej, er der er heller ikke meget at gøre der. Ja, han har fået fuld skjold igennem den ene. Er der ikke meget at gøre, når de er to, der spammer? Det kan man sgu ikke gøre så meget ved. Og så ligger loot over det hele, så de kan bare blive ved at få skjold. Ja, nemlig. Og så kan den anden stå og spamme. Oh fuck. Hun er død hende. Han har en TPG'er mere. Han er crack. Fuck, han er ikke kommet op. Okay. Jeg har bare fræk for fravær, det er også meget bedre. Holy shit. Han er ikke hvide, han er meget hvide, ham sådan. En nok. Nice. Der er et mit gedaffer. Se, det vil jeg meget gerne. Uha. Jeg køber en rift. Lige nogle bandager. Wait, hvad er det med den her pun? Nej! Okay. Jeg køber også en. Jeg skal lige have punkten nu. Du kan bare smut. Ja. Hvad, jeg kan nå den samme? Nej, noget af. Det er 10 UC. Kæft, det er worth det her. Ja, den er lige på grænsen. Okay. Lige på grænsen, mand. På personen af. Har du bil? Han har 89 samt den ene. Er nok? Åh, var der kun en? Jamen, han var nok stadigvæk. Hvor hans marker er. Correct. Han har ramt 89 hvide. Så lige, jeg løber en ned, eller? Han har ramt ham 6. Dang it. Au. Det... Okay, PC'en er sur på mig. Oh fuck! Ja. Men se, jeg har ikke gjort kan noget. Du, kan du løbe væk, hvis ja, jeg kommer. En smakker ligger jo bare til... Nok ved en oven nordøst. Han røg ved zonen. Han er død. Det var ikke meget damage. Okay. Fuck! Ja, der er fandme... hun er så... Ja, hun ramte godt. 30? Ja. Men jeg ligger, den, jeg ligger under trappen eller nederst. Dem der får du ikke op. Nej, men han havde godt set den komme. Dumme fight. Wait, hvad er de fighter mod hernede? Hvor er jeg? Vi skal videre nu. Det bliver sgu ikke her. Ah, ikke med 2 mats. Ej, det er en mechanical woo. Det er fandme uheldigt. Hun kan behøve at høre, når hun har spillet violin. Ja, det er rigtigt. Pum. Jeg sad lige så Jumanji i dag. Kan du se den? Nej. Det er sådan en kongefilm. Men der kommer sådan nogle jungletrummer hver gang, der skal det gå galt. Men det er også fordi, det er sådan ligesom lidt et spil, ikke? Jo, jo. Ja. Den er faktisk meget venere. Det er med Kevin Hjerte og Dwayne Sten. Det er nemlig dem. Og Karen... Ja, okay, det er ikke lige fancy måde at sige ens navn for.
Hvad skulle du til at sige? Jamen, det ved jeg ikke, Gilan, men det er jo nemt. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Karen, Gilan, Gilan, jeg ved ikke. Kom igen, Ken. Ja. Hvorfor synes jeg, hun er lækker, der er jo mindre, og jeg godt kunne lide Doctor Who. Men hvor er den her reboot, hvad den hvem? Karen, Gilan, Gilan. Hvem kunne du godt lide? Hun ser en, der hedder Amy i Doctor Who. Det var sjovt, fordi jeg sagde hvem, fordi at Dr. Who. Åh, ja. Åh, nej. Ja, ja. I'm too slow again. It's a ghost. Jeg skulle lige til at sige, der er en der, men det var et ghost. Hende får du ikke lov til at snakke med. Åh, okay, nu gør det noget. Ja. Vi lige rundt på den anden side, så gør man. De der fireflies, de skal bare fuck off. Ja. I hvert fald skulle man, de kunne bare lave dem sådan, så de kunne godt flyve derop, men du kunne kun samle dem op, hvis du sådan kiggede ned på dem. Ja, ja, så, præcis. Sådan ligesom svampe. Der skulle godt lige være nogle shockwaves, synes jeg. Mange tak. Gør så lidt. Var det ikke at set mig? En eller anden mærkelig. Der er en shockwave uge nu, Fie. Igen, man skal kræfte en shockwave uge, så finder en til dig bagefter. Åh, ja, det er et andet hold. For satan da. Ingen har 10 år bestået, ikke jeg. En shockwave, tror jeg. Ja? Ramte en før. Ja, skal vi shockwave? Jamen, jeg har ikke den der shockwave uge nu. Nej, men han tog ham den anden. Okay. Ja, shockwave. Ja, vi sagde, at det var vores vej, men der var lige lidt kaotisk. Breaker den 100. Så han er healer igen, det er noget værd. Han har en big pump. Og bedre penge end mig, som alle andre. Nogle andre, der rebootet. Hvad fanden? Jeg fik en midkill af ham. Okay, jeg ved ikke, hvordan han er. Jeg har der rebootet. Han er et død ham, ja. Han er et død? Ja, nice. Uha. Nokket ham, ja. Ej, jeg ved heller ikke, jeg prøvede også at bygge. Jeg havde heller ikke nogen mens. Han er herovre. Han tørste ham. Han er cracked. Jeg kan bare lige reboot dig, hvis det er. Ja, ja. Jeg har også... Shockwave mod dig. Ja. Oh, jeg tror bare, du skal begynde at skyde med ham med noget, du skyder stærkt. Ved du hvad? Jeg ved ikke, om jeg noget. Jeg trækker noget for kortet. Hvis han gør, så må jeg komme over... reboot med ham. Jamen, der er gode nyheder. Shockwave-ugen, den fortsætter til 3. juni. Og det er dobbelt uge. Han er 54. Han er 8 HP. I'm sorry, reboot til dig. Jeg tror, det er den, de stak af med før, som du aldrig jeg tror, jeg har et bedre loadout nu, end jeg havde før. Du minus. Hvem fanden bruger man fireflies på det tidspunkt? Du vil ikke tro, de er nøgen. Nope. Okay, har de også en ildbu, dem der? What the fuck? Den er ild. Den er ild, den er bu. Den er bu. Den der er... Oh, for fanden, altså, hvorfor er folk så glade for ild lige pludselig? Der er en der. Jamen, der er nogle stykker. Oh. Altså, nej, nej, okay. Det var altså, det var dumt det der. Selvfølgelig rammer han mig. Oh. Ja, det er også belastende. Ja, det er helt vildt. Ja, det må de godt snart fjerne igen, det der ild med det. Altså, jeg er, ikke, jeg er faktisk ikke noget imod, at det skader 15, fordi så må man bare rykke sig. Men det er det ja, der med, at de rykker sig 5 bokse. Altså, det er lidt irriterende. Det må de godt fikse. Du vil have cracky. For det er det hot drop, og der kan jeg sikkert få en harpoon. Det fandt jeg ikke helt sidste game, det er sad. Det er i orden, Morten. Morten Rasmus, tryhard pimp. Ja. Come on, hit me with your best shot. Åh, der lukker vi ud af en lol. Jeg åbner døren for minis. Det er sådan en god sang. Jeg har fortrudt rigtig meget, at jeg fik hjem til at sige det. Det var en, det var en af mine favoritter i Guitar Hero 3. Dygtig kvinde. Mm. Du har altid været min kvinde. Åh. På guitar. På guitar? Vi er også i Craig. Han er nok ham, jo. Hvad er den anden? Han. Ham der, han er dinget, han det er... Dig. Det er ikke dig! Hvad? Jeg kunne ikke finde ud af, med dig. Jeg er mig, kvinde. Du er dig, det er rigtigt. Han er cracked. Han nice. Er dead. Ja. Det er vi. Men jeg tror, det var det. At det var dig, der var ved siden af mig. Det var det jo ikke. Men ja. Skal du bruge det stort? Det vil jeg gerne. Jeg kan slå til en båd her. Ja, det er ikke ligesom bilerne, men sådan lidt... De sådan hopper afsted. Ja. Det er sjovt. Og så, men det er fedt, når de smadrer, så dør de bare.
Ja, det er rent nok. Det er ja, ved at griefe et teammate og sådan ting. Det er meget bedre. Har de nogensinde haft en teammate? Nej, det er rigtigt. Kommunen betaler mig for at spille med dig. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en teammate. Wow. Hehe. Du er også ramt. Jeg ramte ham 89, han beskyder sig. Den ene af dem. I lukken. Der er en lige nede under til os der. Ej, hvis jeg lige kunne få den her marker frem, det kunne være fedt. Og stå lige stille. Jeg lige med det der. Du byggede bare hele dagen der. Jeg kan ikke få marker. Ja, de her kanter her, det er nok også meget godt, at de ikke er så strong, men altså... Der er gratis kill på en, siger jeg bare. Det er fordi, jeg har 69 skjold. Jeg ved ikke, om jeg gider. Nå. Fordi jeg er sådan en meme lord. Ja, men det er det. Men jeg kan godt følge dig. Sat med det, sat med det tætteste, jeg kommer på at blive en lord. 69 lord. Det er en meme lord. Ja. Det tætteste, du er på at komme på en... Er på at blive en lord, det er... Det er på... Det er på jysk. Det er lord! Hvad er det egentlig her? Han... Han stod meget stille. Det var meget mærkeligt, at jeg begyndte at drikke minis i hvert fald. Lad mig sige det sådan. Men... Det var også dårligt, at jeg ikke ramte ham headshot, når han bare stod og drikke minis. Ja, men det er det der med nogle gange, så... Det er sgu lidt svære, når de står... Når de står stille. Åh, jeg skulle sgu... Så andre. Jeg ved ikke engang, hvorfra. Men jeg vil sjokke ved. Det er nogle andre ude for zonen også. Åh, oh, tak! Wait, what? Dang it! Folk de sidder bare... 12 hold tilbage. Ja, folk de sidder bare med shockwave over det hele. Jeg blev shockwave fra tre forskellige retninger. Ingen der, hvor nogen af dem bliver fra. Der er lidt meget. Altså... Ja... Altså indtil videre synes jeg, at facekuglen klar var den bedste. Er lige lidt for mange shockwaves. En lille smule. Altså det er fair nok, at de så booster lidt mere, men det med, at de er overalt, og alle har dem, det er lidt voldsomt. Ja. Yeah. Han er på control ham der i hvert fald. Og han kan... Not today. Det var sikkert den lille lader. Åh, jeg går lige sådan en lille vind nu. Ingen match. Det er også bedre et eller andet sted. Det er i hvert fald et eller andet sted. Det er det. Ved du hvad? Den jeg belæser i budet. Det er faktisk, jeg tror faktisk aldrig nogensinde, der er sket nu. Det er fordi, der er det der ryglæn der, det er så højt. Jamen det er det. Ved du hvad? Vi skal sgu på adventure her. Kan jeg mærke. Det er lige mig. Altså, du havde været død, hvis du havde været en bil. Det havde jeg 100%. Det er sgu Neo, det her. Åh, shit. Godt sagt. Jeg tror faktisk godt min kæft. Åh, de forventer... Du har også en mine. De forventer den ikke. Deres nye bo. Oh, switch. Landmark, question mark, question mark. Wait, what? Nede i hjørnet, der stod jeg og kom til landmark, men det hedder bare question mark, question mark. Det er mystisk. Spooky, spooky. Han er backbomb. Jeg har en infantry, ikke en pump. Der er jo... Nej, ja. Kom over til dig. Fuck. Nu shaker de sikkert. Nej, for jeg kom helt over til dig. Jeg kastede en yeet ind. Han så mig der! Cracked. Hvorfor er hvid? Jeg har kun en infantry, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gør det her. Det var derfor, jeg gjorde det. Han er cracked. Han er derude. Det er sejt med mit kæld! Han er tilbage igen. Okay. Han kan umuligt have... Han har flere shockwave end mig. Han kan umuligt have flere end mig. Har du mange? Jeg har en bue. Og jeg vil skudt bagfra. Jeg har en ildbue også nu. Oh shit, oh shit, oh shit! Der må du endnu din taske nu, okay? Ja. Min task er glemt. Nok hans mate. Jeg blev jittet ud. Det kan jeg se. Prøv at jitte dem ud igen. Nu er fedt at have siddet og prøvet gav hele game, og så bare få zonen med sig. I er sikkert sjovt ud op, men altså... Jeg skulle sige, jeg tror ikke, der er nogen, der sidder deroppe. Ulinen. Men jo, lad os bare være irriteret ja, på dem. Ja, altså vi hader dem. Jeg prøver at tage lidt fokus. Det gør det godt, kun. De bygger ikke de der.
det er ikke alt. Ja, okay, der er også nogen nede ved siden af mig. Der er sådan en der. Hvorfor er det alle de... Jeg føler, alle har en eller anden taget mod mig. Jeg ved ikke, hvorfor det er, jeg føler det. Nu sidder vi her. Det er mig. Min low ground. Det er det. Jeg er inde herinde. Ja. Yeah. Du er meget inde. Angel. Jeg tror aldrig, jeg har set nogen være så meget inde i zonen som dig. Det er faktisk in the zone. Oh. Mm-hmm. Og for helvede. Det skulle den smæ... Nej, det er ikke ham for før. What? Er I der med her? Hvad? Jeg tror, jeg tog op også. Det er bare køge ned the low ground warrior. Sådan er jeg. Det passer nu på, men bare sjov vip, der lige er ved luften. Men... Det kunne aldrig gå galt. Sagde du ikke, at det var en af grundene til, at du døde tidligere? Snuffy, det kan aldrig gå galt. Aldrig. Altså... Det er nok ikke mig, men jeg er ikke typen, der tager dumme beslutninger. Nu er du dum igen. Shhh. Det spreder ikke til mig, det der vel? Jo, okay. Se, din ene væg gør det, men... Så alligevel ikke, måske. Oh. Okay, du love a gascan explosion. Det er altså bare lækkert. We do stand. Jeg kan godt have en skar i stedet for den her. Var der en herude? Det havde jeg, men jeg besluttede mig for det. Ah. Dårlig beslutning. Hvis de var smarte, havde de bare skudt ned på den der platform, og så bare sendt derud. Er du øks? Han er væk. Det er han faktisk. Han er livet. Nej, det gør han ikke. Er jeg mod to han eller gattet. En? Du er imod... Det er en mod en, mod en. Okay. Big brain. Ja, på hans få en skuld, kender det godt. Det var mere skar, end jeg ville have. Ja, jeg ved det godt. Og bounces. Åh nej, nu går det galt. Der er også pile ude. Right, vi tager sgu lige lidt, hvad vi kan få. Det er ikke lige det her regn med, at jeg skulle gøre med min harpun, det her. Men altså... Der var stadig pile. Det ved jeg godt, det var bare lige, jeg tror bare, de begyndte at slife. Jeg tror bare, jeg kan nå så langt med dem, der med dig. Jo, jo, de er lige der. Godt, du er opmærksom nu, finder jeg ikke. Jamen, jeg ved, den er grå, så du ser den ikke. Det er faktisk rigtigt. Okay, fik jeg ham op? Yep. Hvordan fanden formoder jeg at gøre det? Det er ham! Game show! Time! Wait. Ja. Hvis... altså, min rigtig gode plan om det her nu, fordi sådan, den lykkedes ikke rigtigt. Det tror jeg er bedre sådan. Ja. Altså, ja. Jeg synes, jeg kommer med nogle gode idéer. Kenneth, du skal bare være sådan en, der laver idéer for folk. Ja. Og så sende mod til nogen, der faktisk skal finde noget at spille. Ja. Altså, det er jo ikke en løgn. Ja.